Hej, jeg hedder Laura. Jeg har AT-forløb, der hedder katastrofer, og jeg valgte olieudslippet i den mexicanske golf i år 2010. Og min problemformulering lyder: den 28. maj 2010 skete et af de værste olieudslip i verdenshistorien i den mexicanske golf. Hvordan fik denne katastrofe det omfang, som den gjorde? Jeg vil gerne undersøge det her, for jeg synes, det er vildt, at der er flået så meget olie ud fra den her brugerplatform. Men først vil jeg lige fortælle om, hvilke metoder jeg har brugt. Jeg har søgt information på nettet, både nye artikler og gamle artikler. Og gamle artikler mener jeg, at de artikler, der skete lige omkring ulykken. Så har jeg også brugt en beskrivende og en analytiske fremgang til at kigge på, hvordan den mexicanske golf er opbygget. Og så har jeg brugt en interaktiv metode, og det har jeg brugt for at se, hvorfor det er så attraktivt at bruge olie i den mexicanske golf. Og så har jeg også brugt en kvalitativ metode med at snakke med 3 kontaktpersoner, som alle sammen arbejder med olie på en eller anden måde. Jeg har snakket med en havbiolog, en ingeniør og en orlogskaptajn. Først vil jeg snakke lidt om den mexicanske golf. Man kan se, at den mexicanske golf har et lavvandet område rundt omkring kysten, som går fra her. Og det er noget, der er specielt ved den mexicanske golf, fordi at mudder og andre sedimenter bliver presset op via tidevandet og andre liggende floder, blandt andet Mississippi-floden, som så gør, at der bliver lavvandet her. Den er meget bred, den er 1100 km bred, altså den her vej, og 900 km høj, det kan man sige høj. Det har et rigt økosystem, og der er også rigtig mange fiskere, der har det. Det er meget attraktivt, blandt andet med rejer og skaller og nogle bestemte fiskearter. Men den bliver også brugt meget til olie, fordi der er mange kildebjergarter, som er finkorede sedimentær bjergarter, og de ligger primært inde på de lavvandede områder, som er de her. Og olien ligger i 3 af forskellige lag, som man kan se her. Den ligger primært i det brune lag, som er Pleistocæn, og det ligger også i det lysebrune beige, hvor musen der, lag, som er Pliocæn, og i det gule, som er Miocæn. Og det er her, man kan se, at kystlinjen starter her, og det først går lidt længere ud, før man kan se vandet, og det er jo på grund af, at der er det her lavvandede område. Og det er hernede, at olien primært bliver udvandet, fordi der har oliereservoirerne. Og det ligger også, salten stopper så den her olie, som danner olieluftslommer. Og det er derfor, at den mexicanske golf er så god, eller sådan, bliver brugt meget til at bore olie der, fordi den har de geologiske lag til det. Der er rigtig mange af de her kildebjergarter, og man kan se snittet gå ud fra Louisianas kyst heroppe. Her kan man så se alle de sorte pletter, eller brune pletter af de her olieplatformer. De ligger meget, hvis man kan huske fra kortet før, at de ligger meget tæt ind på kysten, og der er det ved det der lavvandede område. Så har vi Deepwater Horizon, som er den platform, som BP lejer ud. Og det her, den her eksplosion skete, og her kan man se, hvordan den så ud før. Og at her er ledningen, eller røret, der går ned til brønden ned på jorden, hvor olien kom, eller havbunden, hvor jorden kommer op. Og her kan man se billeder af branden efter eksplosionen. Og man kan se, at den allerede er på vej til at synke. Der var den her ventil, som satte ud, at der ikke holdte sin funktion, som så gjorde, at olien og gassen havde kommet op med meget højt tryk, og så eksploderede olieplatformen, fordi det her olie og gas kom så hurtigt op. Og da platformen så væltede efter 36 timer i brand, så synker platformen, og den efterlader så brønden helt åben, og olien kan fosse ud. Og første forsøg prøvede BP at sænke sådan en Top Hat 10 ned, som er en 125 tons tung container, hvor at man sætter containeren og det hulerum ned over der, hvor røret er knækket, eller brønden, hvor olien så kan flyde op igen, og samtidig pumper man metanol ned for at modbygge hydrater og sådan nogle krystaller. Men det første forsøg mislykkedes,
Og så blev der nødt til at tænke på en ny måde, og så fandt de den her. Surtistic Kill, hvor de bruger en anden olietanker og et andet boreplatform, hvor de sænker olie, eller nej, ikke sænker olie, sænker mudder ned, boremudder ned i sådan en ny container, som er meget lettere end den forrige, hvor olien så bliver stoppet af det her mudder. Der stopper olien for at suge op, og olien så bliver presset ned til sit reservoir igen, og til sidst proppede de så cement på at holde hullet. Og den her metode lykkedes så, men der gik 87 dage før, at olien blev stoppet. Og her kan man se, at det var her eksplosionen startede, og her er olien udslap. Og så kan man se, hvor meget olien har bredt sig rundt i den mexicanske golf, og den har også været inde og ramme kysten hele vejen rundt. Og det er meget Louisiana og Florida og de andre stater, men mest Louisiana, der er blevet påvirket af olien på kysten. Og man kan også se, at den her grønne streg er, hvor fiskerne ikke måtte fiske, og det har kostet meget for fiskerne, at de ikke har fået lov til at kunne fiske i det område, hvor de har. For der er jo rigtig mange inden for de her kyster, der har været ude at fiske i det her område. Og på overfladen prøvede man så også at samle olien og fjerne olien, fordi den er meget dyrebar, men den kan ikke bruges igen, og at det er meget skadeligt for miljøet. Og man bruger 4 forskellige metoder. Man bruger en flydespærringer, som inddæmmer olien ved at samle det så, og man kan enten sætte det op fra et stort skib, og så flyde det rundt ved at den hænger på en anden bøj, eller man kan bruge 2 mindre både, som så sejler. Og så ligger olien herinde, og den bliver så fjernet via nogle opsuger, eller decideret, hvis der er rigtig meget olie, så kommer der en ny båd med en bulldozer på, som samler olien. Og så bruger man overfladesuger, som så suger olien op fra overfladen. Her kan man se de der flydespærringer, og her står olien så og suger det op. Så er der spredning. Der spreder man med kemikalier ned over olien, som så gør, at olien opløser sig i mindre partikler og flyder ned i hele vandsøjlen, end at den ligger for oven på overfladen. Og de kemikalier, som PB brugte, det hedder Corexit 9500, og det er et bestemt kemikalie, der gør olien, at den kommer ned i mindre partikler. Og så er der afbrænding til sidst, hvor man simpelthen brænder olien væk. Og her kan man se, hvordan det sådan sorte røg stiger op fra olien. Og der er jo både som fører flydespærringer og fly, til hvis det skulle gå helt galt og holde øje med det. Og her kan man se, hvor meget olie, som Deepwater Horizon, det var 5 millioner tønder i forhold til nogle af de andre oliekatastrofer, der er blevet, og det er dobbelt så højt som den nederste, og meget større end de andre. Der var mange konsekvenser for dyrelivet, men det meste er fuglene, der bliver påvirket af det. Det er fordi, at fiskene og havdyrene kan se olien, så de svømmer væk fra olien. Selvfølgelig er der nogle dyr og ynglesteder, der bliver ramt af det, men det er primært fuglene, for fuglene kan ikke se olien, så de flyver ned i vandet, hvor der så er olie, og så rammer det så deres fjerdragter, og det er fjerdragterne, der bliver beskadiget af det, og så kan de ikke holde varmen og fryser ihjel, eller også får de besvær ved at flyve. Og så kan de ikke enten finde føde, bevæge sig eller flygte fra rovdyr. Men skaldyrene er også nogle af dem, der bliver påvirket mest af fiskene, men fiskene svømmer væk, som også skader fiskerne, fordi nu kan de ikke fange fiskene. Og orkansæsonen er også med til at gøre det hele værre, fordi olien kan flyde op på kysterne. Og BP har en hel masse penge, de skal betale. De skal betale for i alt 25,6 milliarder danske kroner i bøder og i erstatning. Og i erstatning har de 7,6 milliarder dollars, der skal gå til fiskerne, men det skal først godkendes. Og BP har fået at vide, at de ikke måtte indgå nye kontrakter eller forny nogle gamle, efter ulykken skete. Så deres produktion i Mexicanske Golf og samarbejde med USA, eller den amerikanske stat, stoppede efter det. Men de er i gang med at prøve at se, om de kan starte det igen. Og konklusionen er, at den her ulykke, eller katastrofe fik det omfang, det gjorde, fordi det tog så lang tid, før olien blev stoppet. Og det tog så lang tid før olien, det er fordi, det er svært at arbejde på bunden af havet,
end hvis man skal op på kysten, eller man skal redde fra en tanker, eller olietanker. Og at det også først var andet forsøg, der fungerede, og ikke det første. Hvis det havde første, så havde det kun været nogle af 20 dage, mener jeg. Og så den her sikkerhedsventil, hvis den havde været i orden og havde været tjekket og fungeret som den skulle, så kunne man også helt have undgået det hele. Så er der ikke mere.